Ja, så er vi... Ja, så er jeg ude igen. På vej hernede, jeg så faktisk to fisk. En af de var oppe og viser en helt fri af vandet. Det var foregik fra 2 til 5 meter fra land. Så... De går tæt under land. Ja, så i øvrigt, så fik jeg lige set de kramle dyrs rande. Men det gjorde ikke mig noget. Så, nå, jamen vi prøver lidt. Så ser jeg, om I ikke skulle være heldige igen. Så, men vi ser det. Efter jeg havde lagt den ud. Jeg går helt vejen ned indvendigt. Ja, man mærker til det, altså. Jeg fik jo fisken. jeg prøver lige et kort stykke tid, så må jeg sgu nok heller køre hjem.
meget god strøm.